Hej og velkommen til Vibekes 5 minutter, og endnu en gang handler det lidt om jul. Jeg vil bare lige dele, jeg vil sige glædelig jul, og så vil jeg dele nogle af de juleerfaringer, som jeg har gjort mig igennem mange år, både som lærer og som mor til elever og børn med ADHD og autisme. I år har vi haft adventsgaver, og det har vi ellers haft aflyst nogle år, fordi det der med at glæde sig til at få gaver, faktisk næsten helt ødelagt december måned, enten forventningen omkring, hvad man vidste, man fik, fordi vi havde pakket dem i gennemsigtig plastik, eller håbet om, hvad man nu kunne få, og så måske skuffelsen over, at man ikke fik det, man havde håbet på. I år har jeg løst det ved at være verdens tavligste mor. Jeg siger, I får kun bløde pakker i adventsgaver. I får gaver, men det er kun bløde pakker. Så de har pakket sokker, underbukser, joggingbukser og sådan noget. Og det glæder man sig ikke helt vildt til. Man bliver da okay glad, men man glæder sig ikke helt vildt. Så i år har det lykkedes vores adventsgaver at eller lykkedes os at lave adventsgaver, der ikke fyldte helt vildt i opmærksomheden. Så var der de der drillenisser eller hjælpenisser, hvad hedder det, sjove nisser, nissevenner man har i skolen. Og der gjorde vi simpelthen det, at vi det er jo en kamp at huske at få gaverne med. Det er en kamp at huske at få dem afleveret, og hele det der hemmelighedskrammeri fylder helt vildt meget. Plus skuffelsen, er der nogen der giver mig noget lige så meget som jeg har givet andre. Så vi gjorde det, at til søndens nisseven, der lavede vi en boks, hvor vi pakkede ind og fyldte med små stykker og slik og sådan noget. Og så var en lille snog, så kunne han trække en ud hver dag. Så det var én ting, der skulle afleveres. Og så var nissevens jobbet klaret for december måned. Man må løse det, som man nu kan. Derudover så sørger vi altid for, at her under juletræet, som vi kan se bag ved mig, der ligger der en gave, man må pakke op klokken 3 til eftermiddagskagen, til brunkagen og hvad der nu ellers skal spises der. Og den gave er altid noget, man kan bruge tid på. Enten er det et digitalt spil, eller så er det en Lego-bunke, eller et eller andet. Noget, som man kan bruge nogle timer på at konstruere. Og rigtig gerne noget, man kan bruge nogle timer på at konstruere, eller spille, eller gøre noget med sammen med andre. Et år har det været de der Lego, almindelige spil i Lego, hvor man først skal bygge brættet op, og så spille. Nu kan jeg huske, hvad det hedder, Lego Heroes eller sådan noget. Så skal de først bygge spillet, og så skal vi selvfølgelig spille det bagefter. Nu vil jeg jo ikke sige, hvad der ligger under i år, fordi jeg har nogle børn, der kigger med ind imellem. Men der ligger altså sådan en eller anden ting, man må få klokken 3. Og det er simpelthen fordi, at hvis man først får sit lækre spil, eller sin et eller andet ting klokken måske 9:30 eller 9, og der, så skal man enten gå for sig selv for at få det prøvet, eller så skal man have helt ro juleaften, og det er en svær ting i min familie. Så der kommer en ting klokken 3, man kan fordybe sig i et par timer. Så er det jo sådan, at nogle mennesker skal om juletræet, og nogle mennesker synes, det er dødens pølse. Så vi har gjort det frivilligt. Nogle går om juletræet, og nogle sidder og kigger på. Og så er man er ikke et dårligt barn, fordi man ikke vil om juletræet og holde i hånd eller sådan nogle ting. Men det forventes, man er i stuen, og man så vidt man kan synger med. Men vi må mødes. Og nu er jeg i gang med de sjove juleidéer, så rundt om bordet, eller når vi spiser, så er der jo ikke ret mange af mine børn, der egentlig værdsætter det der med brun sovs og brune kartofler, der er rullet i noget sukker. Og det, som vi andre synes er virkelig, virkelig julehyggeligt, det synes de faktisk er pænt ulækkert. Og det at sidde med ved julebordet var ikke noget, de glædede sig til. Det var sådan en pligt, og skal vi gøre det? Så ud over julemaden, så er der også en gryde eller en skål med nudler og stegt bacon og skinkestrimler eller et eller andet. Pølser, cocktailpølser, et eller andet, som overhovedet ikke har noget med jul at gøre, men som har noget med at gøre, at alle børn skal kunne lide at sidde om bordet. Derudover er der små skåle med alle mulige mærkelige ting. Gulerodsting og agurketing, babymajs i dåse, kan min familie godt lide, mærkeligt nok. Små kartoffelpindechips og alle sådan nogle ting. Så selvom at man faktisk er færdig med at spise på 4 minutter med sin nudler og skinkestrimler, så er der stadigvæk noget, man kan sidde og gnaske på. Det er ikke bare waste of time. Det er ikke bare spild af tid at sidde ved bordet og vente på gaverne. Der er stadigvæk noget at spise, selvom at man har spist op. Var det det, jeg ville sige? Det tror jeg, det var. Så det var lige lidt af de gode juleråd, eller i hvert fald nogle råd, der har virket i vores familie. Og jeg håber, at de også kan virke i jeres familie. Jeg ønsker jer alle sammen en vanvittig glædelig jul, og at også i aften må blive en helt særlig aften for jer. Hej for mig.